Næste rytter på banen er start nummer 8, Sofie Svendsen og Sultan. Start nummer 9, Sjenne Keller og American Jackpot holder klar. Julie og Katja Sultavox fik karakteren 8,0. Der var en fradrag. 1,3 kvart var der fradrag på banen. Karakteren 6,25. Og de rytter, der nu har været fejlfrit i disse stilspringninger, kan nemlig nu sætte i sekretariatet. Equipasa opnår karakteren 7,75. Det er rigtig ærgerligt, at du lige misser en enkelt afstand her. Heldigvis er du hurtig og effektiv og får en ro til at få afsluttet banen. Men vi skal have lidt mere styr på afstanden, før du får en højere karakter. Godt.